er mig. Vi vil ikke snakke sammen. Der er ikke noget at snakke om. Du skal lige høre det her, ikke? Altså, jeg startede på redden igen, ikke? Jeg har ikke rørt noget i 2 år nu. Og jeg har fået arbejde, ikke? De roser mig. Det er fint for dig, det, men det ændrer ikke noget. Så ses. Jamen, Tommy, hey, du er min bror, mand. Det ændrer ikke noget. Nej, de venter derhjemme. Jeg er nødt til at køre. Jeg har ikke tid til det her. Jeg har købt en gave. Jeg har købt en gave til Emily. Hvad fanden har du gang i, hva'? Hva? Du kommer efter 2 år med en gave. Og så tror du bare, at... Så tror du bare, du kan få tilgivelse, eller hvad? Hå? Tror du bare, vi kan glemme alt det, du har lavet? Alt det lort, du har lavet? Alle de penge? Alle de løgne, hva'? Hvor var det, da mor havde brug for dig? Du har pisset på din familie, og du har pisset på dine venner. Og så kommer du med en bamse. Jeg tror, du kan få tilgivelse, fordi du har været clean i 2 år. Tommy, undskyld. Hør nu, du skal være onkel. Hvad? Ja, Katrine og mig, vi har fundet sammen igen, men vi var ude og kigge på barnevogn i går, og jeg har lavet børneværelse i lejligheden, ikke? Og, ja. Tommy, jeg vil godt have, at du skal være gudfar. Jeg tror, du vil have tilgivelse. Nu spørger jeg dig. Vil du være gudfar til mit barn? Ved du, hvad det værste var? Det var, at jeg faktisk troede på dig dengang. Ikke? Jeg troede på dig. Hver eneste gang, så var der sådan en lille fli af håb om, at du ville ændre dig. Og det gjorde mig glad, det gjorde. Du svigtede hver eneste gang. Jeg var så pisse bange altid. Jeg sad og ventede på dig derhjemme. Så ventede på at høre, om du skulle have fået tæv eller et eller andet. Undskyld, Tommy. Måske så er det bare mig, der er for naiv at tro på dig hver eneste gang. Jeg kan ikke.